Årsagen til, at jeg investerer i det her, jeg ser mulighed for at lave en transformation, der minder lidt om vindmøllebranchen, hvor man har flyttet sig væk fra en dårlig produktion af el, der er baseret på kulkraftværk, og så over til vind. Og jeg tror, at vi kan lave den samme transformation her væk fra en dårlig produktion, eller en mindre miljømæssig rigtig produktion, som på havet ved at flytte over, hvor vi kan samle det op. Men et anlæg gør det jo ikke. Vi er nødt til at bygge flere anlæg, før det forandrer noget i verden. Sådan har det også været med vindmøller. En vindmølle forandrer ikke noget. Så vi er, ja, man kan sige, vi er først med uge og prøver i gang at sætte det her ved at prøve at først at bygge et anlæg, og så måske en til to mere i Danmark, og siden skal det gerne bredes ud i resten af verden. Vi er ikke den eneste, der er flere, der arbejder med det samme, men vi forsøger at gøre, hvad vi kan.